også Jakob Jensen. Vi er klar til at sende afsted. Normalvis, når han først får kæden sat på det, så skal han sgu nok sørge for, at underholdningen vil levere helt til top, som ude på banen. Ja, Jakob Jensen som sagt. Bukkemose skal skrives afsted. 2.500 hestekræfter ligger der smidt ind i maskinrummet derude, så hvis der står der små purke ned ad siden, som vi plejer at sige, og der står voksne sjæle, hold lige de små unger lidt på ørerne, fordi at, der kan godt være lidt buller i den her, der kommer ned ad banen om et lille øjeblik. Der bliver fløjtet overgang sammen med Bukkemose og Jakob Jensen om et øjeblik.